de sociale dyr, som kommunikerer med hinanden via deres eget sprog. Dem, som drømmer om natten. Som sørger, når deres unger bliver taget fra dem. Dem, som beskytter hinanden i familien og husker hinanden. Grise, som synger for deres unger og giver hver deres navn. Det er dem, som jeg taler om. Det er dem, som du selvfølgelig også bekymrer dig om. Men det er bare som om, at menneskeheden har alt for travlt med at redde verden.